Hej YouTube. Jeg spiller Counter-Strike SAS. Jeg er ikke den bedste til det, men vi er gang. 93. Satans mand. Men Counter-Strike SAS anbefaler det. Anbefaler really nice. Really nice gameplay. Satans mand. Hvorfor gør de han? Jeg er desværre YouTube, det bliver langt gameplay. Jeg kan ikke finde der. Satans. Godt ja. Counter-Strike. Satans, det gør sgu ikke alt for godt. Nej, han har ikke 12 eller hvad? AK-12, siger jeg. AK. Nå, jeg tror jeg finder ud af, hvordan man kaster med knive. Yes. Yes, Banshee. Ham. Følger mig ude. Det er springs. Når man kom. Jeg føler mig ikke uovervindelig. Det kan jeg ikke godt forstå. Haha. Yeah. Satans. Det er ikke mig, der skulle knifes. Jo, heldigvis. Goddammit. Nej, det var spændt. Jamen lad du være. Ej, helt ærligt. Så tager jeg ham her. Tillykke. Tillæg. Vi tager sgu ind med YouTube. Ind med YouTube. Ja, vi tager sgu ind med YouTube. Og det er episode 1. Jeg tror, vi tager en episode 2 på den tidspunkt. Fuck that. Godt at se der. Hey, Pack. Hej, Pac-Man.
Hvor... Ej, der var I. Jeg er her, der og alle vegne, du. Nej. Jeg føler mig stadig ikke uovervindelig. Nej, kom bare. Jeg troede, jeg havde det der. Ja, men det har du ikke. Nej, jeg tog fejl. Jeg er utilregnelig. Men det kan du regne med. Ej, for satan, mand. Hyggelig ham gorilla der. Nå. Tak. Ej, undskyld, jeg er lidt stille i YouTube, mand. Ej! Så skal du bare komme, Pac-Man, og tage efterladenskab. What's up, star? Velkommen så. Altid en fornøjelse. Tak. Hvis du er på mit hold. Så kom Star ind. Rigtig fast star. Hold op, Star. Så er vi venner Jeg igen. kunne ikke lige pludselig... Jeg skiftede hold lige pludselig. Jeg skød sgu på min egen. Og det kan man ikke endnu. Nej, ikke endnu. Nej, Det er fedt nok. Først på noget en, der er på kniv. Ej, så de bare snakker. Er der ikke friendly fire på med Nate? I sidder bare og snakker. I sidder bare og snakker. Det er jo pisse kedeligt, når de bare snakker. Det er pisse kedeligt, når de jo bare snakker. Nej, ikke igen. Nej, nej, ikke ham der, Cobra! Det lander jeg skulle lige oven i hovedet. Kom så, ja da. Jeg får... jeg har det her våben, det vidste jeg godt. Ej, ej, ej. Kom, bra. Helt ærligt, Star. Combat, der hænger 99 assist points på ham. Tak. Nej, så skulle jeg bare have været død. Nej. Ej, Nate, det var fandme klamt, det der. Jeg redder bare min teammate. Ja, lige præcis. Stop lige med det, ikke? Ja, det kunne jeg lige skulle have ventet 2 sekunder. Ja, tak. Kom bare ind. Ja da, mand. Sådan giver tid op. Jeg bringer hal. Jeg bringer hal. Tak for det. Satans. Ja, lige præcis. Det var mit, det var det, jeg sagde.
Really nice. Really nice. Benjamin, hvis du ikke har noget fornuftigt, sige så lad være helt hvad man siger. Ej, jeg skulle tage en kill. Jeg tror nok bare, han er noget, men han er ikke en ski. Ej, nu. Ej. Jeg tror snart, det vil være det for... Kom, hvad den søde hund, der bare var i baggrunden der, hvad kom der? Ej. Når den er banen færdig, så... Undskyld, ikke engang til. Så er det der der. en hund i baggrunden ved dig? Ja. Han er pisse irriterende. Den gød lige som du talte, det var sådan lidt. Nå. Ja, det er, når han ikke får sin vilje, så kører han hele tiden. Som hunden jo gør. Ja, det er gerne de mindste hunde, der tror, de er de største. Sådan. Ja, undskyld, jeg ikke siger noget, men jeg koncentrerer mig altid virkelig, mand. Ej, helt ærligt. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Godnat, Dio. Jamen, godnat da. Skal du i seng eller hvad? Det er lidt... Ej, satans. Han er heldig, han har den gode sniper der. Den er, Mamma, så ser jeg copyright. Men skidt put. Ej, godt. Ja, my god, det er bare med king, og så er det Ej. Ses you do.